Kun et glas vin på 2 sekunder. Stop! Man siger, at valgaften er demokratiets festdag. Men hvis det passer, hvem fester så bedst? Det tester vi ved at tage til alle 14 partifester på én aften. Popcorn! Vi skal afsted. Ja, hej hej. Hvordan fester man som en ægte venstremand? Fadøl og flæskesvær. Flæskesvær? Jakob elsker bacon, vi elsker bacon. Vi kan ikke få nok af sådan noget. Danmark har brug for en borgerlig liberal regering. Hvor er flæskesværene? Den er lige herovre. Det er content, det her. Ja, hej hej. Enhedslisten. Vi vil have en rød og grøn regering. Vi vil have. Nu danser jeg op hele aften. Yes, hej. Vi sidder og fejrer det, når vi ser et resultat, vi kan lide. Er det frigrønne, der er her? Hvordan er stemningen? Den er fin nok, altså. Hej, Sikander. Hej. Jeg skal virkelig løbe. Okay. Var der mere gang i den før, og målingerne for mig? Det er jo nogen hemmelighed, at det var. Så ja. Vi skal ind og fest med Daddy. Kom så. Ja! Det er fuldstændig vanvittigt, det her! Fuck, hvor er det crazy, man! Så skal vi ind og se, hvad en SFS kan her. Det er spændende. Nu kom jeg fra Liberal Alliance, og der var altså gratis alkohol. Nu skal vi betale 20 kroner på den her. Hvad sker der for det? Det synes jeg er okay. Hvad så er grønt vin? Det må være konservativt. Vi er faktisk ikke inviteret, så nu prøver jeg at crash festen og se, om det går. Den gik ikke. Kom jeg igen. Så Hvordan fester man som en nyborgerlig person? Pernille er rigtig god til at holde styr på og gang i festen. Pernille? Ja, Pernille. Så er det jo. Hvad er det der? Det er et emblem, der symboliserer min loyalitet til kongehuset, til hendes majestæt dronningen og til Danmark. Næste stop, Radikale Venstre. Du kan jo lave en bundekonkurrence med mig. Jeg kan nok bunde et glas vin på 2 sekunder. Stop! Der er en vinder! Det var nærmest det samme. Hvis I skulle beskrive sådan den måde, man fester på som kristendemokrat, hvad kunne det så være? Du kan starte. Vildt. Jamen, vi holder os i hvert fald ikke tilbage. Hvad synes I om festen nu? Den er lidt død. Det skal nok blive bedre. Det... Så vi har skudt retterne. Lysrød løber. Lysrød lys. Det er lilla. Det er lilla. Agnes, tror du, det er Lars Lykkes idé? Pølsevogn. Hvis du man skulle sige, sådan, hvem er I til festen? Der er ikke nogen, vi ikke vil, og der er ikke nogen, vi ikke kan have fest med. S. Stor fest, tænker jeg. Hvad sker der? Hvad er der, man bruger for? Vi er 87 mandater. Shit! Jeg er glad! Danmark har brug for en social-demokratisk regering! God stemning, jeg elsker jer. De er nogle kæmpe hype-mænd. Så nu starter med at gå herind. Det er en tung en. Hvordan fester jeg bedst herinde, tror du? Jeg tænker at gå op og hente 2 øl i baren, så er vi godt startet. Og en træstamme. Og en træstamme, selvfølgelig. But what's not to love? I love it. Og nu går vi ind til same same, but not really. Dansk Folkeparti. Hvis man skulle sammenligne den her fest med sådan andre fester. Jamen, det er et bryllup. Et bryllup? Ja, det er fremtiden. Skål. Vi har hos Alternativet. De er gået fremad, de er kommet ind. Sådan, kom så! Har du det godt? Jeg har det så godt. Det er godt! Skål! Hvad siger du? Hvordan danser man i taget? Hvordan man danser? Ja. Alternativarmen! Den er god! Hvordan er stemningen? Den er helt rigtig. Amalie? Jeg har vundet. Jeg har vundet bedst. Alternativet! Vi ses om lidt. Hej. Den bedste fest, den finder man skidt på vognen. Altså jeg vil sige, Alternativet, godt floor, god stemning, de vinder. Tak for en god valgkamp.